Højtærede publikum, mine damer og herrer, kære venner. Rigtig hjertelig velkommen til Cirkus Arenas fest- og gigantforestilling 2011. I årets program er der et opbud af dejlige dyr. Der er heste, der er elefanter, der er internationale topartister, og naturligvis er der masser af klovnerier. Det er sjovt. Meget underholdende. Rigtig spændende. Det glæder jeg mig også til efter pausen. I anden afdeling åbnes der for sluserne af vand. 600.000 liter vand til cirkus under vand. Det var helt vildt at se. Meget, meget fedt. Det var fantastisk. Det var sensationelt. Meget sjovt. Kære publikum, jeg glæder mig helt vildt til at se dem til årets store cirkusoplevelse. Cirkus under vand.